Jamen, det er jo dejligt. Det er jo det, man har gået og glædet sig til. Vi glæder os til sejlsæsonen. Jeg kan godt fortælle, at vi glæder så meget. Stor spænding, om man nu har husket at lukke alle ventilerne. Så begynder sæsonen igen. Det glæder vi os til. Sofus? Er du spændt på at skrive den bag? Det sagde Blot og Blot flere gange i Snekkersten Havn søndag den 27. april. Det var glædens dag, og den store kran på havnen bloppede den ene båd i vandet efter den anden, og det gik hurtigt. Faktisk så hurtigt, at deres udsendte reporter fotograf fik ret travlt med at få lavet billeder af klargøring og selve søsætningen af samme skive. Men det er jo en fantastisk dag, når bådene kommer i vandet. Vi har jo knoklet for at få dem malet og pudset og poleret, og når dagen så kommer, så er det jo helt fantastisk følelse at se, at havnen bliver tømt for både på land, og at de i stedet for ligger på deres pladser i havnen. Det her, det er jo måneden, hvor vi har gang i bådene, ikke? Så ja, vi løfter omkring cirka, ja, tæt op mod 400 både i løbet af den måned her. Man kan mærke, at der er både lidt adrenalin, ikke, i kroppen, fordi der skal jo foretages nogle løft, ikke, og tingene, de skal jo lige helt ned i vandet, og man er også ret lettet, når det så lykkes, ikke? Altså den jeg ser i her, det er en 130 tons mobilkran af mærket Grove. Og som den er rækket op hernede, så bliver den rækket op som 120 tons. Så den her har 60 meter hovedarm. Så vi når 60 meter op i luften. Jamen jeg tænker selvfølgelig over, at ejerne kan være utrygge ved, at deres baby, kan man vel godt sige, hænger i luften. Men nu har vi gjort det så mange år efterhånden og lært op igennem min far, Flemming Eriksen. Og i og med, at jeg har min bror nede på jorden, så ved jeg også, at tingene bliver gjort ordentligt. Jamen, der er mange forskellige måder, de reagerer på. Mange er jo rigtig nervøse, men mange af dem kender også til det, har prøvet det mange gange, og vi har været med selv mange gange. Så vi har efterhånden et godt forhold til hinanden og til bådejerne, og de stoler på det, vi laver. Så det er jo gået godt siden 82, så der er ikke nogen bekymring omkring det. Nu skal vi lige have den smurt i bunden her. Jeg har ikke været ude i nogen kritiske situationer med både, fordi i og med, når vi begynder at løfte båden, så kan vi hurtigt se, hvad vej den vender, og hvordan stropperne strammer på båden. Så hvis vi ser nogen former for, altså, noget, der kan være i uorden, så sætter vi båden af igen og laver op. Ja, den skal jo gøres ren, fordi at vi har poleret den, og den er jo blevet rigtig flot. Når man så går over på den, så bliver den beskidt igen. Så derfor så må vi lige have været til ren. Og det var tydeligt, at de forskellige redere og skibere var ganske glade over for deres skud søsat. Håber så bare, at de sejler med den. Ja, men det bliver det mest småture, det er Ven og så lige svenske kysten, så skal vi jo prøve en tur i den nu, om det virker, det hele. Vi to, der deler båden her, ikke, og så har vi en uge hver, og så vi får brugt den rimelig meget med en småture. Da jeg var barn, der sejlede min far, min bror og jeg altid. Vi sejlede Danmark rundt hver andet år. Og det var pisse fedt, og jeg elsker vores båd. Det er som en, hun er som en søster. Ja, men hvordan er det, Sofus, at have ventet så længe på skibet? Statistikken viser, at kun ca. 2% af en havnsbåd sejler regelmæssigt. Resten ligger skinnende og fine, men inaktive. Måske er det ikke helt sådan i Snekkersten Havn. De her 6 måneder, hvor jeg står på land her, så bliver det rart at komme ud og sejle igen. Og jeg glæder mig til at komme ombord, og jeg glæder mig også til vores sejlture. Altså, det gør jeg da også, når vi skal på sommerferie, og det synes jeg er rigtig hyggeligt. Og vi er også klar. Vi er klar på en lang og god sæson. Og den var et halvt år i år, for vi skal først op igen den 26. oktober. Når bådene skal i vandet, så er det altid et sikkert tegn på, at nu bliver det forår, og sæsonen går i gang. Og hvis vi skal tage dagens vejr for noget, så bliver det en fantastisk sæson i år. Og det er dejligt lysbekræftet. Dagen præsenterede også en lille fin standerhejsning. Standerhejsningen har vi her om 20 minutter. Og så hejser vi sejlklubben Stander, SSS-standeren.
og så udbringer vi et leve for sejlklubben, og så er sejlsæsonen i gang. Altså, der er jo forskellige ting, som jeg vil fortælle lidt om i talen. Blandt andet, at vores ungdomsafdeling er vokset så gevaldigt, som den er, og vi faktisk har Nordkystens største ungdomsafdeling. Det er jo en helt fantastisk følelse, at vi har været med til at lave en sejlklub med 27 aktive unge, 30% flere end de har i Helsingør. Og det er jo helt fantastisk, det synes jeg virkelig, at sejlklubben gik i sig selv. Snekkersten Skotterup Sejlklub, længe leve! Hurra! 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 Og så var der klapsalver og frokost bagefter. Men det var svært at lade være med at spørge, hvor kvinderne var henne, som skippere og sejlere. Altså, mænd er jo, har jo nok mere den der sådan med, at jo vildere, jo sjovere, ikke? Altså, og hvis det blæser meget og det her, så synes de, det er rigtig sjovt, ikke? Og det synes jeg er altså lækkert. Det tror jeg generelt, de har det sådan. Snekkersten Havn har, så vidt vides, kun én kvindelig skipper i havnen. Møffer styres med kompetent hånd af Ellis. Preben må se sig nedgraderet til bedstemand, og det er ham, der må stå på dækket med en ormegård og tovværk, mens Ellis kommanderer. Fantastisk, som sådan en kaptajn, ikke? Jamen, det er jo fordi, så har jeg det godt. Hvis der er en anden, der overtager roret, så bliver jeg nervøs. Jeg har det bedst, når jeg selv er der. Det er også sådan, at en af de både, der kom med i vandet, det er sejlklubbens skolebåd. Og vores skolebåd, den har den lykke i år, at der faktisk er mere kvindelige elever end mandlige elever. Fordi de vil også gerne lære at sejle, fordi det er jo dybest set lidt uforsvarligt, at en familie tager ud at sejle, og det er kun manden, der kan sejle. Det er vigtigt, at også kvinderne lærer at sejle i større eller mindre udstrækning, i hvert fald føler sig tryg, når man sejler, og kan bjerge båden, hvis der skulle ske et eller andet. Og vi har faktisk også flere år haft elever af rent kvindehold på elev. Sådan, at de ligesom kan sige, afstive hinanden og hjælpe hinanden med at føle sig tryg ombord indpå. Det lægger vi meget vægt på i sejlerskolen, at man skal være tryg, og der skal være sikkerhed, når man sejler. Men nu er sejlsæsonen startet, og alle er glade. Og vejret er rigtig fint. Ja, så siger vi skål og tur og god sejlersæson. God sejlersæson. Skål. Skidergården kalder. Åh, kan du høre det? Vil du ikke være med? Hvad har jeg sagt forkert? Nå, der tager jeg også nej, den får jeg.